Hej, jeg er Christina Klitsgaard, og jeg er din underviser på Skriv som en Pro, et 3 måneders træningsforløb, der lærer dig at skrive så overbevisende godt, at markant flere af dine kunder og dine potentielle kunder rent faktisk reagerer på det, du skriver til dem. Hvorfor ellers overhovedet skrive til dem? Denne her video har jeg lavet til dig for at give dig 3 vigtige pointer, 3 vigtige budskaber. Og derudover har jeg også en vigtig information til dig omkring betalingen til sidste video. Først skal vi lige kigge på rammen omkring kurset. Det her kursus forløb, som bare 3 måneder, det er bygget, designet til dig, der sidder enten i en virksomhed, i en marketing- eller kommunikationsafdeling, eller er selvstændig i din egen virksomhed, og skal skabe målbare resultater med ord. Det vil altså sige, at du skriver tekster, i særdeleshed e-mail, som er fokus på det her kursus, som skal skabe noget salg på den ene eller på den anden måde. Måske skal I have folk til at ringe, måske skal I have folk til at bestille tid, måske skal I have folk til rent faktisk at købe online. Uanset hvad I skal have dem til, så skal I skabe resultater, målbare resultater med ord. Det er det kurset, det er dig, det her kurset er skræddersyet til. På det her forløb, der får du formler, du får modeller, du får værktøjer, du får viden, og du får træning i særdeleshed i, hvordan du så gør det her, hvordan skriver du så overbevisende. Og aller vigtigst, så får du et dybt kendskab til din købers psykologi, din læsers psykologi. Fordi en ting er at kunne sidde med en masse formler, det har du måske allerede prøvet i forvejen. Formler, overskriftsmodeller, hvad ved jeg. Men hvis ikke du kender psykologien, hvis ikke du ved, hvad der får et menneske psykologisk, hvad det er, der får et menneske til at reagere på for eksempel en mail eller noget andet, og hvad i der i særdeleshed gør, at et menneske ikke reagerer. Først når du har den indsigt, så kan du begynde at bruge de her værktøjer, og så vil der ske det, når du har indsigten, så vil du se, at de her værktøjer kan sætte ild til dine resultater. Og det er det, du kommer til at lære på det her forløb. Det bringer mig allerede nu til den ene af de vigtige 3 pointer, og det er, skal du være tekstforfatter for at deltage på det her forløb? Der vil jeg gerne skynde mig, selvom jeg selv er tekstforfatter og har været det i 25 år, skynde mig og give dig et rungende klart nej, det skal du ikke. Det er sådan, at det du skal lære på det her forløb, det er ikke at skrive godt i klassisk forstand. Det du skal lære på det her forløb, som jeg skal lære dig, det er at skrive overbevisende. Så derfor kan du godt sænke skuldrene allerede nu, fordi det at skrive overbevisende, har du lige så stor forudsætning for at kunne, som en der er uddannet kant med i dansk, eller har en journalistisk baggrund. Det er du lige så store forudsætninger for at kunne, hvis du for eksempel er cykelsmed, bare for at komme med et eksempel. Det kan jeg sige med sikkerhed, og den garanti kan jeg give dig, fordi jeg allerede har undervist i det her i rigtig mange år, og haft tusindvis af kursister igennem, og nogle af dem, der har skabt de mest dramatiske, de vildeste resultater, det er mennesker, der ikke ligesom jeg har en baggrund for det, men som bare er dybt optaget af det her med at være overbevisende i sine tekster. Så det her er altså ikke et kursus i, hvor du skal sætte kommaet hen, hvordan du skal stave osv. Det her er et kursus i overbevisning, og det her er et kursus i den menneskelige psykologi. Hvad skal der til for, at folk køber hos mig, eller reagerer, hvis du ikke sælger noget, men bare vil have, det er lige så svært, en reaktion. Det er det her, det handler om. Min pointe nummer 2 til dig, det er, at det her kursus ikke er et traditionelt kursus, og så er det alligevel. Hvis du bliver lidt smule forvirret nu, så lad mig lige folde den meget kort ud for dig. Vi starter det her forløb med 2 live kursusdage sammen. Det vil sige, at vi tilbringer 2 dage sammen i et kursuslokale på helt traditionel vis 8 timer om dagen. Og det gør vi, fordi jeg godt ved, at du muligvis har en lille smule ild bagi, og rigtig gerne vil i gang med det her nu. Og det kan du rent faktisk. Det vil sige, at jeg på 2 dage hiver dig igennem alt, hvad du skal kunne, og træner dig i det her, så du allerede om eftermiddagen på dag 2 kan gå hjem tilbage i din virksomhed, og komme i gang med det her, og skabe resultater med det her. Når det så er sagt, så ved jeg også godt, at der er rigtig mange, og jeg gætter på, at du kunne være en af dem, som har brug for at blive holdt til ilden og holdt snuden i sporet. Fordi når hverdagen overmander en, når man kommer hjem fra et kursus, så er det skidesvært, for at sige det lige ud, nogle gange at holde på de her nye teknikker, man har fået, og det er meget nemt at falde tilbage i gamle vaner. Og derfor har jeg bygget de her 3 måneders træningsforløb, hvor jeg hjælper dig, hvor vi arbejder, hvor vi masserer og perspektiverer de ting, du lærer ned i lige præcis din virksomhed. Så det her, det kommer til at sidde på ryggraden af dig. Det er sindssygt vigtigt, og det er derfor, at vi gør det på den her måde. Derudover skal jeg også lige skynde mig at sige, at du rent faktisk også får personlig feedback af mig, feedback og mentoring på 2 af dine tekster. Yes. Den tredje ting, jeg skulle sige til dig, det er også en vigtig, det er en lige så vigtig ting, som kunne have været nummer 1. Den burde egentlig have været nummer 1 her. For det er nemlig, det du kommer til at lære på det her forløb, er det så kun noget, du kan bruge, når du skriver e-mails. Og der skal jeg også skynde mig at svare, nej, det er det ikke. Det her er ikke et kursus i e-mail åbningsrater og hvordan vi sender ud og autopilot og alt muligt andet. Det her er et kursus i indhold. Hvordan skriver jeg noget, som jeg får mennesker til at reagere på? Og det du skal forstå her, det er, at e-mailen er kun et transportmiddel.
Det vil altså sige, at de teknikker, de principper, den psykologi og de greb, du lærer her, dem skal du også bruge, når du bruger alle andre transportkanaler, altså andre værktøjer end e-mailen. Når du skriver en pressemeddelelse, som du rigtig gerne vil journalisterne derude til at reagere på, så skal du bruge de her teknikker og greb. Når du skal lave en social media kampagne, eller en social media opdatering, eller en annoncekampagne, og det kan være offline, så skal du bruge de her greb. Når du skal skrive internt til dine kollegaer eller dine medarbejdere og få dem med på en idé, så skal du bruge de her greb. Du skal bruge de her greb i alt, hvad du skriver til mennesker ude på den anden side, som du rigtig gerne vil have dem til at reagere på. Det er en sindssygt vigtig detalje, du skal vide her. Så det betyder altså, at det her er ikke et lille smalt kursus i at skrive rigtig gode e-mails. Det her er rent faktisk et kursus i, hvordan du skriver godt på alle platforme. Det var den tredje vigtige ting. Så lovede jeg dig også, at jeg havde en vigtig information omkring finansiering af det her forløb. Og det vil jeg ikke sige så meget om, andet jeg vil gøre dig opmærksom på, at du har 2 muligheder. Og det har du, fordi jeg ved, at du kan være i 2 forskellige universer. Enten så kan du vælge at betale for hele forløbet i et hug, altså på én gang, og så er det betalt, og du er tilmeldt. Eller du kan vælge at tilmelde dig og kun betale en lille del af beløbet, og så får du delt resten af beløbet ud på, jeg tror det er 3 rater. 3 rater får du delt det ud på, og det kan du alt sammen se, når du trykker på tilmeld-knappen her på siden, så vil du komme ind på en side, hvor du har mulighed for altså enten at betale i en omgang, eller du har mulighed for at vælge den mere overskuelige måde, hvor du kan betale i flere bidder. Endelig så får jeg ofte spørgsmålet, jamen hvad nu, hvis at vi i min virksomhed ikke har politik eller kutyme for at betale online? Det gør vi ikke hos os. Nej, det er ikke noget problem. Så skriver du en e-mail til mig, og så kan du få en faktura tilsendt. Så det er også meget nemt. Jeg håber rigtig meget, at jeg kommer til at arbejde med dig og se dig på det her forløb. Hvis du allerede nu ved, at det her vil du super gerne med til, så skal du tilmelde dig nu. Og hvis du er i tvivl, hvis du har spørgsmål i forhold til det, du sidder med, så vil jeg super gerne have, at du skriver til mig. Du kan sende mig en e-mail. Adressen den står nede i bunden af siden her, og så skal jeg nok love dig, at jeg svarer lynhurtigt på dine spørgsmål. Jeg håber, vi ses. Hej.